Hej, god formiddag. Så er vi klar til at gå i gang med dagens event. Jeg vil gerne på vegne af H.C. Andersen Capital byde jer velkommen til den her gennemgang af årsregnskabet for 2023 fra Norden, som kom ud her til morgen. Mit navn er Rasmus Køjborg, og jeg har fornøjelsen at byde velkommen til CFO Martin Badsted, som vil tage os igennem tallene, den seneste udvikling og så selvfølgelig også de nye 2024 forventninger. Så stort velkommen til dig, Martin, i første omgang. Og inden jeg overlader ordet helt til dig, så vil jeg selvfølgelig også byde velkommen til jer, der lytter og ser med. I er meget velkommen til at stille spørgsmål i chatten, så samler vi op på dem til sidst. Så det vil jeg selvfølgelig opfordre jer til, og ellers så optager vi præsentationen og lægger den på forskellige platforme efterfølgende. Men med det vil jeg sende bolden videre til dig, Martin. Værsgo. Tak skal du have, og også tak til dem, der har ringet ind her til vores præsentation af vores regnskab for 2023. Jeg hedder jo Martin Badsted, som det blev sagt, og jeg er CFO i Norden. Og jeg har lige en ganske kort præsentation, som jeg vil tage igennem, og så er der selvfølgelig masser af plads til spørgsmål bagefter. I skal selvfølgelig være opmærksom på, at jeg kommer til at udtale nogle estimater omkring fremtiden, og det er sådan behæftet med en vis usikkerhed, så det skal I være lidt varsomme med at stole på. Men derudover, så vil jeg egentlig kaste mig ud i det og sige, at vi leverer et nettoresultat for 2023 på $400 millioner, hvilket er egentlig i midten af den guidance, vi senest har meldt ud, og faktisk også inden for den guidance, vi startede året med. Jeg har set nogle overskrifter, der siger, at det er en halvering i forhold til sidste år, og det er jo sådan set teknisk set rigtigt, men det har vi jo vidst i 12 måneder siden, vi lavede vores guidance, da vi startede 2023. Det, som jeg synes er interessant her, det er, at det stadigvæk faktisk giver et return on invested capital på 32%, og det faktisk er det femte bedste resultat i rederiets historie. Så i vores bog faktisk et rigtig fint resultat. Begge business units tjener penge. Assets and Logistics en netto resultat på $268 millioner, og det er faktisk et plus på 75 i forhold til sidste år, på trods af, at begge markeder egentlig har været nedadgående i forhold til 2022. FST laver $133 millioner, og det er et fald, og det er også i virkeligheden som ventet. Som jeg sagde, begge markeder har faktisk været en lille smule udfordrende i løbet af året, og både tørlast og tankmarkedet er faktisk faldet ret betydeligt, når man måler gennemsnittet 23 mod gennemsnittet 22. Det skal dog siges, at specielt tankmarkedet jo stadigvæk har været på et attraktivt niveau, men altså faktisk lavere end i 2022. Vi har jo genbekræftet vores treårs strategi og føler faktisk, at vi har lavet rigtig god fremdrift på den. Det kommer jeg tilbage til lige om et øjeblik. Og med de her resultater og den cashflow, som vi genererer, jamen så føler vi stadigvæk, der er plads til at resonere en stor del af det til, ja, netop til vores aktionærer. Og det vil sige, at vi her fra Q4 sætter en final dividende på 10 kroner per aktie, det vil sige, at vi i alt har udbetalt 45 kroner per aktie i årets løb, og vi iværksætter et nyt aktietilbagekøbsprogram på $15 millioner, som løber frem til, at vi kommer med Q1-tal. Endelig så for guidance for full year 2024, der forventer vi et resultat mellem $150 og $250 millioner. Noget af det, nemlig 59, er allerede aftalte salgsgevinster på skibe, men resten er noget, vi forventer at generere i markedet. Hvis vi lige kigger ganske kort på Q4, jamen, så laver vi et nettoresultat på $43 millioner. I al væsenhed faktisk drevet af Assets and Logistics, mens FST havde lidt mere svært kvartal, primært som følge af stigende charteromkostninger på de skibe, de løbende tager ind til porteføljen. Vi genererer $30 millioner i free cashflow, og det betyder faktisk, at vi slutter året med en netto-rentebærende gæld på kun $45 millioner, selv når vi har inkluderet al vores meget store leasinggæld. Og det vil sige, at vi står i en utrolig stærk situation kapital- og balancemæssigt. Hvis vi kigger lidt på vores position, så vil jeg starte med at sige, at i forhold til vores outlook på markedet, så er vi fundamentalt set rigtig positive på den langsigtede udvikling i tørlast. Og her har vi så også faktisk adderet temmelig meget eksponering, fordi vi rent faktisk tror, at vi kan tjene penge på det i fremtiden. Vi har, som det står her i bullet 2, tilføjet omkring 17 nybygninger. Det er så en blanding af både egne skibe og de her langtids TC'er, som vi laver rigtig mange af. Og vi har købt 5 secondhand Capesize skibe. Så faktisk, jeg tror, det er gået måske en lille smule under radaren, men vi har lavet en kæmpe investering
i et forventet stærkt tørlastmarked i de kommende år. På tank, der tror vi også faktisk, at markedet vil holde sig temmelig stærkt sådan på den korte bane. Egentlig måske var fundamentals lidt på vej nedad, men så har vi alle de her disruptions med både Panama-kanalen og ikke mindst det Røde Havet og Suezkanalen. Og det tror vi samlet set faktisk vil holde markedet på et ganske pænt niveau på den korte bane. Og alligevel vil jeg sige, at vi synes egentlig, at assetpriserne er kommet op i et så højt niveau, så vi har faktisk i løbet af året gjort det, vi kalder at de-riske vores portefølje, altså at tage lidt penge af bordet, og så men stadigvæk faktisk holde en ganske pæn eksponering til markedet. Ved starten af februar, altså de helt friske tal, der havde vi totalt 6.300 åbne MR-skibsdage, mens vi i tørlast havde omkring 4.000 åbne skibsdage netto for 2024. Men som I kan se af den øverste graf derop, der er det sammensat lidt specielt, i og med at vi faktisk har haft en lidt kort position lige omkring her februar-marts, men det bliver så opvejet af en ganske stor lang position i kommende kvartaler og år. Men det betyder sådan lidt, at den seneste stigning i markedet kommer primært til at påvirke os positivt imod anden halvdel af året, og ikke så meget her i første del af året. På strategisiden, der føler vi faktisk, at vi har leveret god fremdrift i de ting, vi har sat os for. Ikke mindst har vi jo faktisk udvidet vores produktportefølje for vores kunder, både i den ende med meget store skibe, fordi vi er gået tilbage ind i Capesize. Som jeg sagde på den foregående slide, har vi købt 5 Capesizer, og målet nu er jo faktisk så i jævnfør vores forretningsmodel, at vi nede i FST skal til at opbygge en charterforretning rundt om de her 5 egne skibe, og det er vi faktisk allerede godt i gang med. Og det betyder, at vi nu kan tilbyde vores kunder også Capesize størrelse laster, hvor det tidligere jo var begrænset til op til Panamax størrelse. I den anden ende af flådetyperne nede med de små skibe, der har vi jo i løbet af året købt aktiviteterne i noget, vi kalder Projects and Parceling, som er hernede, hvor man på lidt mindre skibe har lidt mere nogle færdigvarer. Altså det kan være vindmøllevinger, det kan være store maskiner til mineindustrien for eksempel, hvor man putter det ned i lastrummene, fordi det er for svært at transportere på container. Det kan også være det, man kalder parceling, hvor man blander lasterne på skibet, så en kunde har den ene lastrum, og en anden kunde har last i et andet lastrum, og så forsøger man der at skabe nogle rejser med de skibe, som giver gode marginer. Så det er sådan nogle af de rigtig vigtige, synes vi, strategiske tiltag, vi lykkes med i løbet af 2023. Vi har faktisk også et par ting på ESG-siden, den kommer jeg tilbage til på næste slide, hvor vi har en lille ESG-opgave. Det er vigtigt lige at kigge på højre side af sliden her, fordi vi har lanceret nu et nyt, hvad vi kalder strategic scorecard. Her prøver vi ligesom at destillere, hvad synes vi kunne være de 5 sådan vigtigste KPI'er, altså målepunkter, som vi vil styre efter, og som vi har nogle deciderede mål for, som vi vil dele med aktionærerne. Og hvis vi lige løber dem kort igennem, så er den første, jamen det er jo vores return on invested capital. Der har vi sat os selv det mål, at over en 5-års periode, altså ikke år til år, men sådan rullende over en 5-års periode, der skal vi kunne levere over 12% return on invested capital. Vi skal også kunne vokse vores forretning, særligt nede i FST-delen. Og her har vi sat os for, at selvom markedet jo faktisk ikke vokser vildt meget, så skal vi kunne vokse med 5% om året, igen målt over sådan en 5-års periode. Den forretning skal selvfølgelig også være profitabel, og det vil sige, at vi har også et margin krav til, at vi i FST skal kunne levere $500 om dagen, altså per skibsdag. Endelig på vores ESG-mål, der har vi decarbonization, hvor vi har reconfirmed, kan man sige, vores medium-term target, at vi fra 2022 til 2030 skal reducere vores EEOI med 16%. Og endeligt har vi så vores shareholder returns, som er det, vi skal levere til jer som aktionærer. Det inkluderer både dividende og aktie tilbagekøb og aktiekursudvikling. Og der siger vi over en 5-års periode igen, skal vi levere mindst 10% om året. Det her kommer vi så til at opdatere løbende i de kommende rapporteringer. Og det vil sige, at vi hele tiden vi ved, hvordan vi gør det, og I kan også ligesom kigge også i kortene på, hvordan vi klarer os på de her vigtige KPI'er. På ESG-fronten har det faktisk også været, synes jeg, et rigtig godt år i 2023.
Dels, som vi lige så faktisk på den foregående slide, har vi reduceret vores EEOI, altså emissionsintensiteten af vores forretning, har vi reduceret med 9%. Og det kan man jo selvfølgelig sige, jamen det er jo 9% er ret meget ud af de 16%, vi skulle levere frem til 2030. Men det, hvis man lige sådan skal putte en lille smule nuancer på, så er noget af det her jo drevet af, at vi har kunne sætte farten ned, fordi markederne har været dårligere i 2023. Det kan så vende rundt, fordi markederne faktisk lige i øjeblikket er ret stærke, det vil sige, den medvind kan godt blive lidt til en modvind i de kommende år. Derudover vil jeg også sige, at når man gør noget som det her, så vil der nogle gange i starten være nogle lidt lavt hængende frugter. Det kan vi ikke regne med, bliver ved med at være der. Jeg tror faktisk, at det her 16% reduktionsmål, det er et af dem, der er virkelig ambitiøse frem til 2030. Så har vi jo lavet det, vi kalder en grøn fragtkontrakt med et mineselskab, der hedder Tech Resources. Og det er faktisk en af de ting, vi er rigtig stolte af og gerne vil gøre rigtig meget mere af, hvor vi sætter os ned med kunden og prøver at finde ud af, hvad er vigtigt for dem på emissionsagendaen, og hvad kan vi prøve at levere. Og her har vi så skræddersyet egentlig et produkt, hvor vi committer os til, at deres shipments skal kunne leveres af os med en 25% lavere CO2-fodaftryk, end det, man ellers kunne i markedet. Og det har vi så skrevet ind i en kontrakt, så vi begge to ved, hvad det er, at vi skal måles på. Endelig vil jeg sige, at vi har investeret i et selskab, der hedder MashMax. Det er en minoritetsinvestering, men dog en sådan investering, at vi har en vis dialog og indflydelse på selskabet. Og det er et super interessant selskab, som egentlig har en teknologi, som kan omdanne bio-waste-produkter til biofuel og til noget, der hedder biochar. Og biochar er en form for oplagring af CO2, som gør, at man egentlig kan sælge CO2-kreditter og tjene penge på det. Og nu er teknologien stadigvæk i sin spæde begyndelse, men det ser rigtig lovende ud, og vi tror, at det her kan blive et rigtig betydeligt bidrag til vores klimaagenda i de kommende år. Første milestone er, at vi håber på at kunne teste det her biofuel ombord på et af vores skibe i løbet af 2024 for ligesom at få proof of concept. Endelig vil jeg fremhæve lidt længere nede under social agendaen i bullet 2, at vi faktisk er kommet op på 41% af det, man kalder det underrepræsenterede køn, i det her tilfælde er det det kvindelige køn. Og det vil altså sige, at faktisk er 41% af vores employees kvinder, og selv nede på vores managerial positions ser det rigtig godt ud med 38%. Og det vil sige, at vi faktisk er rigtig godt på vej, synes vi selv, til at arbejde med den diversitet, som vi tror på, giver bedre beslutninger og bedre teamwork i organisationen. Hvis vi hopper til guidance for 2024, så som sagt i indledningen, så forventer vi et nettoresultat på 150 til 250 millioner dollars, hvoraf noget vil være skibssalg. Det vi allerede kender til, der er skibssalg, er 59 millioner dollars. Men derudover så forventer vi selvfølgelig at kunne generere positive resultater i vores grundlæggende forretning. Det skal dog siges, at tradingmiljøet i tørlast har været temmelig vanskeligt, og vi havde også haft en position for 24, som jeg talte om, der har været short i fronten, altså lige i februar-marts, og mere lang i resten af året. Og det vil sige, at man skal forvente, at vores marginer, udover samlet set at blive lavere, fordi markedet giver høje charteromkostninger, så vil det også være sådan, at de er lavere i første halvår end i anden halvår, sådan som vi ser det lige nu. Så det meste af den forbedring i markedet, vi ser, vil vi primært mærke hen imod anden halvår af 2024. Assets & Logistics har jo dækket meget af deres portefølje af, som sådan er deres forretningsmodel, og det vil sige, at de høje niveauer, som vi har nydt godt af i 2023, til en vis grad fortsætter ind i 2024, og vi forventer egentlig fortsat stærke resultater fra den business unit. Så laver vi en lille nuancering af vores dividendepolitik. Vi fastholder en payout ratio på 50% af nettoresultatet, men vi siger nu, at den payout den kan være både dividende og share buyback, således at vi ikke skal forholde os til, om det ene eller det andet lige er bedre i forhold til det her mål. Men målet er jo selvfølgelig stadigvæk at gøre det, der er bedst for aktionærerne og returnere cash, når ikke vi selv har gode investeringsobjekter at bruge dem på. Det bringer mig faktisk til min sidste slide for i dag. Overordnet set synes vi faktisk, at vi leverer en god performance for 2023 med 400 millioner dollars i nettoresultat.
Som sagt, vi har øget vores eksponering ganske kraftigt i Turners, fordi vi tror på den lange outlook der, mens vi i tank mere har de-risket og fastholdt vores eksponering på et højt niveau. Vi tror på, at vi kan vokse den forretning, ikke mindst ved integrationen af Projects and Parceling, som kaster gode synergier af sig, men også ekspansionen ind til Capesize, hvor vi nu går i gang med at bygge en TC-forretning op. Vi fortsætter med at distribuere cash til vores aktionærer, som jeg sagde, 10 kroner per aktie nu her, hvilket bringer hele dividenden for 2023 op på 45 kroner per aktie, og et share buyback-program på nu $15 million. Alt i alt en god performance i 2023, og vi ser frem til at levere et resultat mellem $150 og $250 million i løbet af 2024. Det var det for mig, og så håber jeg, at der er et par spørgsmål blandt jer lyttere. Jamen det er der helt sikkert. Tak for det, Martin, også. Lad os kaste over lidt. Det kan være, at vi skulle tage et, nu vi står på den slide her, hvor du også nævner det med cash distribution. Der er en, der spørger lidt om det her. Hvad er DS Norden Aktiens udbyttemål for 2024? Jeg tænker mere, at det er nok mere jeres udbyttepolitik, du kan opdateres på, frem for at sætte et konkret tal på. Ja, det er rigtigt. Så du kan sige, at vi har stadigvæk den her udbyttepolitik med at returnere eller distribuere minimum 50% af vores nettoresultat. Og det kan så være enten i form af dividende eller i form af share buybacks. Og den politik, den holder vi fast i. Man kan måske sige, at en af de ting, vi alligevel ser frem for os, når vi er positive, specielt som jeg sagde i tørlast, så er det også okay for os at måske blive en lille smule mere asset heavy. Vi har jo egentlig kørt meget asset light modellen de sidste par år, men vi er ikke noget mod assets, så hvis der er upside i at eje assets, så vil vi gerne det. Og det kunne godt tale for, at i de kommende par år vil vi justere det en lille smule i retning af at være lidt mere asset heavy. Godt, og når vi kigger på det her med asset heavy, det kan også være, at vi lige skulle prøve at kigge lidt på. Der var en, der indledningsvis spurgte, nu bladrer lige tilbage til den her, og du var jo sådan set meget fint igennem det på den med omkring, hvad jeres eksponering er i forhold til tørlaster og tank i øjeblikket. Men der var sådan nogle lidt mere konkrete spørgsmål også. Der var sådan en, der spurgte her, fortsatte I jeres korte position i tørlast i hele Q4 2023, og jeg tænkte, at det vedkommende måske også har lidt i tankerne, det var, jeg mener, vi så et kraftigt spike i blandt Capesize-raterne der i, var det slutningen af 23 og herinde i 24, kan det ikke passe, Martin? Jo, altså året sluttede rigtig godt i Q4. Vi har, vil jeg sige, haft, jeg tror, at vi snakkede om den her short allerede ved Q3 i november, den har vi så rullet ind i Q1, så jeg vil sige, det er fair at sige, at vi har ikke fået fuld benefit af den optur, der har været i markedet indtil nu, men vi er lange, og det vil sige, at vi får benefit, når vi kommer lidt, som man kan se på grafen, lidt hen forbi Q1, så begynder vi igen at kunne tjene penge på, når markedet stiger. Godt, og så netop også et par spørgsmål omkring med Capesize. Der er en, der skriver her, I er gået fra 0 til 11 Capesize skib på kort tid. Hvad ser I i markedet, som er anderledes, siden I har oprustet så meget i det segment? Og lidt et spørgsmål inden for samme kategori, kan man sige. Altså, Kina synes stadig at være udfordret i forhold til historiske vækstniveauer. Hvordan påvirker det jeres forretning? Jeg tænkte, at de ting bider lidt ind i hinanden også, ikke, med Kina som et vigtigt tørlastmarked også. Ja, altså så dels kan man sige, at ekspansionen i Cape jo har en strategisk vinkel, fordi vi gerne også vil udvide vores produktportefølje til vores kunder, så vi kan være sådan lidt mere en full service solution. Når det så er sagt, så skæler vi jo selvfølgelig meget til, om det umiddelbart er en god idé lige timingsmæssigt. Og her synes vi faktisk, at der er mange ting, der taler for Cape. Vi oplever en ordrebog, der er meget lav på Cape, og når vi er ude og tale med værfterne, så er der faktisk ikke ret mange, der har stor interesse i at bygge dem. De vil hellere bygge for eksempel containerskibe eller store crude carriers, og det betyder, at vi fortsat ser i virkeligheden en rigtig, rigtig positiv supply picture i de kommende år. Så tror jeg også, at der er noget omkring hele ESG-agendaen og carbon- og CO2-intensiteten. De her nye kæber er markant bedre end gamle kæber, og målt på ton-mil-basis,
så er carbonintensiteten på en caber bedre end de mindre skibe. Det giver næsten sig selv. Der er noget stordriftsfordel i det. Så vi tror faktisk også på, at der er en case for, at de her skibe vil blive ret kraftigt efterspurgt i fremtiden, når mineselskaberne virkelig skal arbejde med deres decarbonization agenda. Det var den ene ting, og så spurgte du til Kina. Og der vil jeg starte med egentlig at sige, at man har ikke kunne se svaghed i Kina i tørlast i 2023. Så det er i hvert fald ikke rigtigt at sige, at en svag kinesisk økonomi har været et problem, fordi kinesiske volumener er steget med 12%. Det er faktisk ret remarkable. Det har været meget kul, og det har været meget grain-drevet, men faktisk også på jernmalm. Og det er faktisk på trods af jo, at som vi ved, ejendomsmarkedet i Kina har det rigtig svært. Men jeg vil dog sige, at noget af det her har også været lave og gunstige sammenligningstal for 2022, der gør vækstraterne ser pæne ud. Så der er ingen tvivl om, Kina i fremtiden eller de kommende par kvartaler ser ud til, at de har nogle udfordringer, som de er nødt til at få gjort noget ved. Det lader sig også til faktisk, at de er klar til det, så de er begyndt at stimulere økonomien mere og mere. Men det er klart, at hvis man skal tale om risici i det her, så er Kinas udvikling den største. Men vi tror faktisk, at de har relativt godt styr på det. Godt. Og hvis vi prøver at skulle vende blikket lidt mod produkttank også. Der er en, der spørger sådan helt overordnet, hvordan situationen sådan i det røde hav, den påvirker jer i øjeblikket. Det er i høj grad i forhold til tank, som vi ser noget effekt på der, ikke? Jo, altså nu har vi faktisk ikke haft super mange transitter igennem Rødehavet. Det er ikke lige der, vi har tyngden af vores MR-forretning, men når det så er sagt, så påvirker det jo hele markedet, fordi det er meget korreleret. Og det vi jo kan se, det er, at tanker transfers igennem her er nok nede med omkring 40% i forhold til sådan normalen. Og det har haft den effekt, at raterne jo har spiket igen i de sidste par uger. Og det er jo selvfølgelig fordi, at hvis man skal sejle andre ruter end den optimale, jamen så skal man bruge mere skibskapacitet for at flytte de samme mængde produkter. Og det genererer alt andet lige mere demand for skibe. Så det er jo egentlig den der grundtese, der omgiver alle de her disruptions, der sker i verden i øjeblikket. At shipping er sådan en fleksibel størrelse, som kan tilpasse sig til alle de her disruptions. Men det er klart, det kræver flere skibe, og det giver mere demand, og dermed et push opad på raterne. Så egentlig var raterne nok lidt på vej nedad hen omkring nytår i forhold til year and year, men lige i øjeblikket ser vi jo, at de ligger noget højere end sidste år. Godt, ja, for der er også en, der spørger lidt her, sådan efter vi har haft 2 år med gode tankrater, så spørger vedkommende, om I sådan ser ændringer, forringede muligheder i at forlænge eller købe optioner på MR-skibe. Altså, noget af det, vi er rigtig glade for i vores portefølje, det er netop optionerne på vores TC-skibe. Fordi det giver os lidt en beskyttelse mod, at markedet rent faktisk kunne falde, men det giver os ret stor upside, hvis markedet fortsætter. Og jeg tror, det er fair at sige, at som jeg sagde, tror jeg, under præsentationen, egentlig føler vi, at fundamentals i produkttank har været lidt, eller ser lidt dårligere ud i 24 end i 23. Der kommer blandt andet 2 store raffinaderier, både i Mexico og i Nigeria, som lidt vil fjerne noget demand for skibe. Men det forløbigt bliver opvejet af de disruptions, vi ser. Og når man kigger rundt i verden, så tror jeg, at det er nogenlunde fair at sige, at vi er ikke på en vej hen imod en bedring, sådan en markant bedring. Vi er måske snarere et sted, hvor der stadigvæk kan ske nye disruptions, som faktisk kan skubbe markedet opad, eller i hvert fald holde det på det høje niveau, som det har lige nu. Godt. Og noget af det, som jo også, kan man sige, for et års tid siden, var med til at skubbe lidt til tingene, det var også den her embargo mod transport af sådan russiske olieprodukter. Det er der en, der spørger om her også, om I sådan ser en større eller en mindre omgåelse i dag af det her forbud, end da det trådte i kraft der for cirka et års tid siden. Nej, det har vi faktisk ikke rigtig en begavet holdning til. Men det, man kan sige, er, at de sanktioner er jo stadigvæk in place, og de påvirker stadigvæk markedet i den forstand, at i stedet for, at det russiske olie går direkte til Europa, så eksporterer de det typisk til enten Mellemøsten eller ud til Asien, og så er det noget andet olie, der bliver transporteret ind til Europa.
Så der er stadigvæk masser af forhindringer i at optimere den globale skibsfart. Men nøjagtigt, om der er meget evasion og så videre, det vil jeg overlade til myndighederne at konkludere på. Godt. Og så er der en, der spørger lidt til den kursreaktion, vi ser i dag. Jeg tænker, du har ikke sådan den, som formentlig ikke den sådan helt store holdning til aktiekursen, Martin. Men der er en, der spørger lidt om, er der noget sådan marked, der er blevet skuffet over? Det kan være, at vi skal henvise vedkommende mest til aviserne og analytikere og andre, som prøver at udlægge tingene. Men jeg ved ikke, om du har noget at kommentere på det, Martin. Nu ved jeg ikke lige, hvor den ligger, mens vi står her og taler. Det, jeg kan sige, er, at vores NAV opgør vi jo til 353 kroner per aktie. Og det vil sige, hvis man lige fraregner, at vi har givet 10 kroner i dividende i perioden, så er den på samme niveau, som da vi kom med november kvartalstal. Og det skal man huske, at det er jo NAV'en opgjort kun for assets og logistics. Nogle gange er der en tendens til, tror jeg, at nogle aktionærer kigger på den NAV og siger, at det er måske max for aktiekursen, og så skal man handle til en discount. Det synes vi er forkert. Vi synes for det første, at vi faktisk laver god performance i den business unit, så det sådan set er lidt for billigt at få bare skibene til, hvad man ellers kan købe dem til i markedet. Noget andet er, at vi jo har den her FST-forretning ovenpå, som vi jo faktisk mener har en betydelig værdi, som mere skal ses som en indtjeningsbaseret valuation. Godt. Vi vil være igennem de fleste spørgsmål, Martin. Måske lige et sidste herfra, også i forhold til din ESG-slide. Nu nævnte du den her mulighed for at anvende biofuel på nogle af skibene, men sådan helt overordnet, kunne du sådan lige give os lidt indsigt i, nu har I nogle nye skibe på vej på Capesize, nogle af dem er måske new builds, nogle af dem kan være, hvad hedder det, eksisterende skibe og sådan noget, men skal der laves meget omlægning og lignende af motorer for at kan bruge de forskellige nye brændstoftyper her, der kommer? Nej, det er faktisk en af attraktionerne, synes vi, ved den her model, som Matchmax har, at det her er et produkt, der som udgangspunkt ret nemt kan blendes ned i den bunkerolie, vi i forvejen bruger. Og det gør jo, at det faktisk er noget, der har, hvis ellers teknologien viser sig at virke tilpas godt, så er det noget, der har eller kan få en stor betydning for emissionsregnskabet på relativt kort sigt. Og det synes vi er rigtig interessant, fordi der er også langsigtet muligvis gode løsninger med ammoniak og etanol og så videre, men det kommer til at tage rigtig lang tid i vores industri. Man skal huske på, at vi kommer jo steder i verden, hvor der er ingen infrastruktur til at opbevare hverken etanol eller ammoniak, og det vil sige, at vi har brug for nogle løsninger, som er sådan lidt mere nemme at rulle ud i de her lidt vanskelige steder i verden, og der tror vi, at biofuel er en vigtig del af svaret. Meget fint. Tak for lige at opdatere os på den del, og jeg tror, vi runder af for i dag, Martin. Tak til dig og Norden for at stille op i dag, og hvad hedder det, lige få et rundown af jeres 2023 og 24 forventningerne her også. Tak for det, og tak fordi I gad at lytte med. Det vil jeg også sige herfra. Tusind tak til jer, der lyttede med, og jeg vil bare ønske god dag herfra. Tak.